Jeg hedder Brian Sørensen, og jeg startede Kult i 1998. Siden dengang har vi været markedsleder på energidrikke og cider i Danmark. Kult var den allerførste energidrikke i Danmark. Og gennem årene der har vi jo set mere end 50 kollegaer på markedet komme og gå. Så det har været en lang rejse, men det har virkelig også været en, hvor man skulle bide tænderne sammen for at blive ved med at være på det marked. Og Brian startede jo Kult ved at faktisk have et diskotek, som var Danmarks største, og der var fokus for hans vedkommende at finde noget, der kunne få folk til at blive lidt længere på de her kære diskoteker. Og da han så havde kommet op med den her energidrik, som lige var det nye på det tidspunkt, jamen der var jo mange, der lige pludselig så ideen i det og begyndte at ringe til Brian og sige, hvad, kan du ikke levere nogen til os også? Fordi at, vi vil også gerne have vores forbrugere bliver lidt længere ud på natten, så de kan købe nogle flere varer. Så tog jeg min gulpladebil, og så kørte jeg til Aalborg og kørte til København, og jeg kørte til andre byer. Fandt ud af, at der var et behov for det. Og hurtigt der fik jeg 50-60 kunder i diskoteksbranchen. Fandt egentlig ud af, at det her for mig var der mere fremtid i end at drive et diskotek. Så det var det, der gjorde, at Kult egentlig blev en rigtig virksomhed. Det her, det er Kult, som den så ud i 98. Det er fra min tid i min fars garage. Shaker, som virkelig var der, hvor det tog fart. Det var den, der betalte for alle vores fejltagelser. Og Mokai fra 2009, som virkelig var vores introduktion i cidermarkedet, som klart er et af vores største produkter den dag i dag. Selvom man har et ønske om at være de unge, som kan levere de her spændende produkter og spændende markedsføringstiltag over for forbrugeren, så er der også det, der hedder en kedelig hverdag bagved medaljen, forstået på den måde. Jamen, der skal være struktur over tingene. Og der har vi introduceret noget, som vi her ved Kult kalder Work Smarter. Altså, finde ud af, hvad er det, vi gør, og hvordan er det, vi kan skabe noget værdi ved at gøre tingene smartere. Først udfordrede vi de ting, vi selv var herover, men i den proces, der kom der selvfølgelig frem, at der var leverandører, der også skulle spille med på at få processen til at drives hurtigst muligt. Der er jo en kæmpe maskine bag ved Kult, og det er jo vigtigt at have nogle virkelig gode medarbejdere, der har styr på de her ting, og det kan være alt fra logistik til produktion til alt det her data, der skal foregå bagved, så når vi producerer noget, så er det det rigtige, vi producerer, og det kommer ud til de rigtige kunder på rette tid og sted. Det vigtige ved en IT-samarbejdspartner, det er jo, at de kan det, de skal kunne, og være dem, der udvikler deres marked, lige så vel som udvikler det marked, vi er i. Men det er klart, at når den kedelige hverdag kører, så er det de personlige relationer, som er ekstremt vigtige i sådan en proces her. Og der føler vi, at vi har været ude og fundet nogen, der tror på det, vi tror på. Og det gør, at vi får et rigtig stærkt samarbejde og kan udvikle os sammen. Og det er i hvert fald noget, vi ved Kult sætter stor pris for.